vi klar til den første af forhåbentlig en milliard million, nærmest uendelig mange kommende gudløse torsdag. Velkommen! Det er dejligt, at der er kommet så mange. Det er rart at vide, fordi vores rundsendelser, de er undtaget af reklamer nej tak-ordningen, og vi må ikke bare bimle bamle med klokker over det hele, så det er rart at vide, at vi kan tiltrække folk bare med Facebook og beskedende midler i artistisk selskab. Lad mig prøve at høre en gang, per applaus, hvor mange er medlem af foreningen? Prøv at klap. Så er der folk, der ligefrem pifter, kommer han, vi prøver at vise en klasse her. Nogle er nysgerrige, og det gør altså ikke noget. Hvor mange tror på en gud eller to herinde? Udover dig. Der er en enkelt. Og ja, Ole, ud over mig. I vores nyreligiøse bevægelse, artistisk trosamfund. Godt nyt på den fløj. Bertel Haarder virker til at være stoppet med at kalde os trosamfund, og kalder os nu det, vi rent faktisk hedder. Og det er meget pænt af ministeren, at han nu kalder en interesseorganisation inden for sit område ved dets rigtige navn. Jeg vil ydmyge meget glade. Måske var det også udsigten til, at vi skulle have skattefrihed, der gjorde, at han tænkte, ah, så må jeg hellere holde igen. Altså, jeg bor her på Frederiksberg, jeg skulle gerne afskrive min stue som bederum og så slippe fra grundskylden, men det kunne jeg så ikke få lov til. Men ellers så har jeg sådan, altså, der er sket meget for artistisk selskab, så der er nogle gode nyheder, jeg gerne vil dele med jer. Altså, udmeldelse.dk er jo en ganske stor succes. Vi er nået op på 13.000 udmeldelser via hjemmesiden. Og lad os være ganske ærlige, at den kampagne, der kørte i foråret, hvor at udmeldelse.dk kørte samtidig med buskampagnen, der kritikken handlede meget om vores buskampagne, men det var lidt spøjst, fordi vi havde ikke hørt fra Folkekirken før, da buskampagnen kørte i København. Det var først, da den fulgte sad med udmeldelse.dk, og det begyndte at koste penge. Og det kan jeg godt forstå, fordi de 13.000 udmeldelser, vi for eksempel foreløbig har stået for, svarer til et eller andet sted mellem 35 til 40 millioner kroner ud af Folkekirkens kasse hvert år. Så det gør nærmere, det vi gør her. Og der må vi jo så til de venstre medlemmer og andre, der synes, det er synd for Folkekirken, sige, jamen der var nogen på et tidspunkt, der mente, at pengene har det bedre i borgernes lommer. Så det kan de vel trøste sig med. Lad os være ærlig om det, ikke? Den første måned var en kæmpe succes for os, da vi lavede udmeldelse.dk. Tilbage i april var vi helt oppe at køre over, at vi havde fået 5.000 mennesker til at udfylde formularen den første måneds tid. Så fik vi en mail fra nogle venner i Finland, The Free Thinkers of Tampere, som fortalte, at de havde lavet en lignende hjemmeside tilbage i 2003. Og i dag, 13 år senere, har eduakirkosta.fi udmeldt 540.000 finner fra deres statskirke. Ja, så den tog vi lige ind og blev først lidt ydmyge, og bagefter blev vi meget ambitiøse. Fordi eduakirkosta havde kun 1.500 udmeldelser i deres første måned, så vi har valgt at være ambitiøse og mener også stadig, det er realistisk, at vi kan få 500.000 danskere til at melde sig ud af Folkekirken de næste 10 år. Med mindre selvfølgelig, der kommer en nemmere løsning end udmeldelse.dk. Og det ville jo klæde Folkekirken måske at lave den selv inden på borger.dk via NemID eller lignende. Det har den norske folkekirke gjort. Og jeg var over at tale med nogle præster i nogle kloster i sidste uge. De ville gerne høre om ateisme fra hestens egen mund. Og der brokkede de så lidt over, at nogle af de mennesker, der meldte sig ud via udmeldelse.dk, de ikke engang var medlemmer. Og det er bare nogen, der ville være sikre. Og det var da også irriterende, at kirkekontoren skulle sidde og bekymre sig over det. Og jeg sagde, jamen jeg er også irriteret, fordi det er ikke de historier, vi artister deler med hinanden. Vi deler de historier, hvor folk har brugt udmeldelse.dk, men aldrig har hørt fra jer. Og der var de sådan lidt, nej, er der sådan nogen? Ja, det er der. Og så var jeg sådan, men den simpleste løsning kunne jo være, hvis Folkekirkens IT, som ikke er nogen lille afdeling, bare lige gjorde det samme som i Norge. Hvor man går ind og tjekker sin medlemsstatus, og så kan melde sig ud. Og så valgte vi at tale om noget andet. men ja, det har så selvfølgelig afstedkommet, at vi nu taler langt, langt mere
om religion her i landet, og vores buskampagne gjorde det også meget. Og det er som om mange har glemt det banner, der hænger her nederst bag mig, talte Jesus og Mohammed med en Gud. Fordi I ser, mange folkekirkepræster havde jo travlt med at pege på den anden dreng, der havde kastet med sne i skolegården, da vi gik ud med kampagnen med fra udmeldelse og sige, jamen hvad med islam, hvad med islam, hvad med islam? Og vi havde travlt med at sige, jamen det betyder jo ikke, at I er uskyldige. Altså, I fyrer også lort af. Og jeg var nødt til at sige, jamen det hjælper, du prøver at køre det her mantra omkring, at folkekirken og kristendommen på en eller anden måde er et værn imod islam. Og at det her, det er virkelig ikke for at lave comedy med det, men hvis du synes, der skal være færre Brøndby-fans i verden, eller er bange for Brøndby IF's indflydelse i verden, så hjælper det ikke at stå og flage med FC København-faner. Og det hjælper ikke at tage ned til Brøndby Strand og stå og flage med den heller. Det bliver de ikke mindre Brøndby-fans af. Det kan måske hjælpe, hvis man sætter sig tålmodigt ned og forklarer dem, at Superligaen ikke er særlig god kvalitet fodbold til at starte med. Og at man kan bruge sine søndage meget bedre. I kirken. Det er lidt der, vi gerne vil hen. Derudover vil jeg gerne lige tale om en ting, som Artistisk Selskab egentlig ikke blander sig i så meget offentligt. Men omskæring er igen fremme, fordi det er det hele tiden. Som en penis, man ikke har lyst til at kigge på, nærmest bliver blotter omskæring sig i debatten hele tiden. Og nu er folkestemningen der, hvor over 3/4 af befolkningen egentlig ønsker et forbud mod omskæring. Er mindreårig, selvfølgelig, og det synes jeg er værd at understrege hver gang, at hvis du er 18, så må du gøre lige, hvad du vil. Så kan du bare gå, du må, altså for min skyld, kløv den på langs, gå Gordon Ramsay på den som en agurk. Altså det er din egen penis, du gør bare, hvad du vil, du er voksen og myndig. Men indtil da, og det er det, vi gerne vil understrege. Og det der er så odiøst med den her lovgivning, er jo, at den er diskriminerende. Uanset hvilken side af debatten du er på, så er omskæringsloven diskriminerende. Fordi hvis du er imod omskæring, så sker der det, at drengebørn lige nu ikke nyder den beskyttelse, som deres veninder nyder. Hvis du får et pigebarn, må du ikke omskære. Hvis du får et drengebarn, må du godt. Og hvis du er for omskæring, så er det jo synd for de voksne forældres religionsfrihed, som de nu ikke kan udøve på deres lille datter, bare fordi hun har det forkerte køn. Vi risikerer der kinesiske tilstande, hvis vi fortsætter med det der, så man får et lille barn og tænker, ej, det blev en pige, nu kan vi ikke snitte i den. Og så er det en ommer. Altså, det bør være så tydeligt for os efterhånden, at det er fint nok med religionsfrihed, men det kan da ikke indvirke på barnet. Ellers så må vi spille med gamle mosebøger, regler og sige noget for noget. Så hvis du sker noget af barnet, så når vi når konfirmationsalderen eller deromkring, sådan 15 års fødselsdag eller lignende, så må barnet skære en valgfri ting af sine forældres krop. Så jamen, kan vi ikke indføre sådan noget? At så kommer der en mand fra kommunen på 15 års fødselsdag med sådan en oversized cigarklipper, og så er det bare, jamen pege på en af dem og sige en del af kroppen, og så gør vi det. Ja, det synes jeg også er fair. Det blev sagt for første gang. Det er fair. Det er det ikke. Nej, og så er der en, der har fået mig til at tænke meget over religion her på det seneste. Utroligt nok hendes majestæt dronningen, som har været i Kristeligt Dagblad og udtalt sig om hendes tro og hvad tro er for en størrelse. Og også lidt om astrofysik. Og her bliver jeg nødt til at læse op, fordi det blev dybt. Da dronningen fortæller blandt andet om universet. Det er Gud, som har skabt os alle og hele verden. Universet er ikke blevet til af sig selv. Det er skabt. Jeg ved udmærket godt, at der er folk, som bilder sig ind, at det kan man ikke sige, når man ved, at universet er endeløst. Men jeg synes, at når man har sagt endeløst, så har man også sagt, at der må være noget udenfor igen. Citat, Margrethe Nand. Ja, der bliver sagt what et par steder her. Jeg forventer heller ikke, at alle skal være sådan helt Clement Kappelskarpe i deres filosofi. Og jeg ønsker ikke at begå majestætsfornærmelse. Men ja, altså, det Maggie begår her er fandme logikfornærmelse. Hvis noget er endeløst, så er der ikke noget på den anden side, så er der ikke noget uden. Du modsiger dig selv. Når man først har sagt endeløst, så siger man 180 grader slet ikke, at så er der noget på den anden side. Og det, jeg synes er vigtigt ved det her citat i det hele taget, som jo er langt fra et gudsbevis, det er, at der kommer tre påstande fra Margrethe. At universet er endeløst, det ved vi heldigvis ikke. Og at Gud har skabt det.
Og det er altså ikke blevet til af sig selv. Det er tre videnskabelige påstande, hun teknisk set kommer med. Uanset hvor meget metafysik du drøster ind over, så er det tre påstande. Og det er det, som ateisme handler om. Det handler om at sige, det der, det ved du ikke. Og det skal du ikke sige med sådan en form for absolut tone og selvsikkerhed. Det er ikke fair. Slet ikke, når du er den autoritet, du er. Altså nu er det fordi, selvom dronningen ikke lige har en kandidatgrad i astrofysik, så er der mennesker rundt omkring i landet, der tager den slags citater og bruger dem til at validere deres syn på, hvordan verden hænger sammen. Og så synes jeg, det blev spændende til sidst i interviewet, som dronningen har i Kristeligt Dagblad, og det er gratis at se, I skal endelig gå ind og læse det. Især hvis I trænger til noget at sove på. Der kommer hun ind på begrebet evighed og livet efter døden. Og journalisten spørger, hvad tænker dronningen om evigheden? Og nu skal I med mig fast. Det er alt det, som man slet ikke kan sætte ord på, der ligger ud over vores menneskelige erfaring, når vi taler om livet, som vi ved får en ende, men som alligevel ikke får en ende. En dag er ens liv slut, men det slutter ikke bare sådan. Det er jo ikke særlig struktureret, hvad man går og forestiller sig. Nogle gange har man ganske primitive forestillinger, hvor det virker ganske konkret, men hvor man også er klar over, at så konkret kan det ikke være. Er I alle sammen med? Nej. Det tror jeg ærligt talt heller ikke, Margrethe selv er på det her tidspunkt. Men det holder hende ikke fra at fortsætte. Så hun fortsætter med at sige, men det er ikke ud i den store tomme intethed. Det er jeg helt sikker på. Igen, sikkerheden er der. Og det er i hvert fald en af de ting, man får gennem troen og kristendommen. Heller ikke den vej skal man gå alene. Der er en, som har været gennem det hele. Og det er en imponerende sikkerhed på efterlivet, dronningen her udviser. Ikke? Og det er den her form for absolut tankegang, som en ateist eller en fornuftig agnostiker ikke kan tillade sig. Altså, vi nøjes med at konstatere, at når din organisme ophører med at fungere, så indtræffer døden, og det betyder sandsynligvis også afslutningen på din eksistens. Mere end det våger vi slet ikke at udtale os om. Og det burde egentlig være rigeligt. Kan vi ikke bare nøjes?